ører, der så at sige kan pejle sig ind på, hvor en lyd kommer fra. Vi har derimod den såkaldte øremusling, der på grund af den kringlede konstruktion med folder, kanter og fordybninger ændrer lydene en ganske lille smule, inden de når ind til trommehinden. Lydene dæmpes en lille smule forskelligt, afhængig af om de for eksempel kommer skråt forfra, fra siden eller skråt bagfra. Vores hjerne kan lynhurtigt sammenholde disse minimale forskelle med signalerne fra det andet øre, og derved bestemme, hvorfra lyden kommer. Per Ruback fik så den idé at låne fiduserne og designet fra menneskets ører og støbe det ind i plastikken på ydersiden af det elektroniske høreværn. Det er sådan set en grundlæggende idé, vi har taget her. Af designmæssige årsager har vi ikke valgt at gøre det, man kunne sige var den helt konsekvente løsning. Tage en afstøbning af et gennemsnitligt menneskeligt øre, og så presse det ind i den udvendige flade, og så igen samle lyden op med en mikrofon, der sidder svarende til indgangen af ørekanalen. Det har vist sig, at hvis man udstyrer det elektroniske høreværn med nogle beherskede flyveører og en kopi af den store hulning i midten af øremuslingen, ja, så får man en tilstrækkelig præcision.